Baggårdteatret i Svendborg er for andet år i træk nomineret til Danmarks mest prestigefyldte teaterpris, Reumertprisen, der uddeles i morgen i Skuespilhuset i København. Sammen med Sart Danseteater i Svendborg og Den Fynske Opera i Odense er Baggårdteatret nomineret for forestillingen Knud Romers ABC i kategorien Årets børne- eller ungdomsforestilling. Sammen har de tre institutioner koproduceret forestillingen, der blander teater, opera og dans. Forestillingen har gået sin sejrsgang flere steder i landet og kan til efteråret igen ses på Sydfyn. Det er klart, at vi er super glade for anerkendelsen, og det er forhåbentlig også noget, der kan åbne nogle døre, både lokalt, men også nationalt. Jeg tror ikke, jeg vil satse mine sparepenge på, at vi vinder, men når det så er sagt, så har vi været lige ved og næsten en hel del år, og så nogle priser er jo også en lille smule politiske, så skal vi ikke sige, at det er vores tur i år? Siger teaterchef på Baggårdteatret, Jakob Bjerregaard Ingman. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.